was? Wie es geschmeckt am 6. Ich hätte von schon alleine. Wir freuen uns gerne. Nein, nein, war klar. Wie es geschmeckt am Exponential von schon. Wir werden bis dahin verklaren, was dann in Exponential von schon in der Seoul. Und die Sache habe ich dir schon mal kommt selbst auf. Y er lige med b gange a opløftet i x'ene. Og i den her funktion, altså en eksponentiel funktion, der er vores y og x, det er variable, som kan variere alt efter, hvilket data man arbejder med. Og, b og a'erne, det er konstanter. Konstanter. De kan selvfølgelig også variere alt efter, hvad du arbejder med. Men i en sammenhæng, så vil konstanterne b og a altså altid være de samme. Jeg kan prøve at forklare det med et eksempel, som vi har herovre, hvis du kommer med. Her har vi en monster baby. Jeg siger ikke, at det er din nye baby, Olaj, men det her det er bare en monster baby, som vi snakker om generelt. Anders, i en eksponentiel udvikling, så vil den her monster baby enten vokse eller aftage, altså blive mindre, med en bestemt procentdel per angivet tidsenhed. Vi har så lavet et eksempel, hvor at den her baby, den startede, blev født og vejede 10 kilo. 10 kilo, det er en monster baby det her. Og den her baby, den vokser med 50% per forløbet år. Det vil sige, at den vokser med en bestemt procentandel som 50%, og det er hvert år, at det sker. Og startvægten som sagt 10 kilo. Altså, de 50% af de 10 kilo, det er altså vores konstanter, og de vil altid være det samme. Det, der kan få y til at ændre sig, som er monsterbabyens totale vægt, det er x, som er antal forløbet år. Og vi har prøvet at sætte vores data fra monsterbabyen ind i en eksponentiel funktion her. Kommer du med? Kan du se den? Y er lige mod 10, som er startvægten, gange 1. Plus 0,5 opløftet i x'en. Og grunden til, der står... Og vi har så prøvet at tegne en lille... Altså grafen for vores eksponentielle funktion. Jeg ved godt, det ligner lidt en linær funktion, men det skyldes, at mine tegneskills ikke er særlig seje. Men nu prøver vi, hvis du lige kommer tættere på. Ud af x-aksen her har vi angivet antal forløbet år. Som sagt, så kan vi altså se antal forløbet år ud af x-aksen. Og total vægt i kilo ud af y-aksen. Og hvis vi finder det første punkt i vores system her, så kan vi altså se, at det er ved 10 kilo. Og det har altså y, skæringspunktet på y-aksen ved 10 og på x-aksen ved 0. Det er altså vores startsted. Hvis vi så kan se, hvordan den udvikler sig, vi ved, at den vokser med konstanten 50% hver forløbet år. Så hvis vi går 1 ud af x-aksen, så går vi 50% op af y-aksen, og så vil vores vægt, som før var 10 kilo, nu være 15 kilo, som vi kan se, i det, at 50% af 10, det er 5, og vi så bare har lagt det oven i vores før fundet værdi. Men man skal altså huske på én ting, og det er, at den ikke vokser med 5 kilo per forløbet år, fordi det er noget, man let kan komme til at tro. Det er altså 50% af den nye værdi hver gang. Hvis det bare var 5 kilo per forløbet år, så ville vi få en linær funktion. Så hvis vi tager et skridt mere, så kan vi se, at hvor værdien nu var 15 kilo efter et år, så er værdien nu havnet på 22,5 kilo efter to år. Der monsterbabyen vejer altså 22,5 kilo efter to år. Det er fucking meget, men det skyldes altså, at 50% at vægten efter et år, som var 15, er 7,5, og vi så bare har lagt det oven i 15, og derfor har fået en vægt på 22,5 kilo. Og det fortsætter hele vejen op, og det viser altså en grafisk udvikling her, at jo mere babyen kommer til at veje, jo mere vil den altså også vokse her for lidt år. Når man har at gøre med en voksende eksponentiel funktion, så vil den vokse med en fast procent per enhed på x-aksen. Som Oliver også sagde før. Ja, så efter et vist antal x-enheder, så vil den altså være vokset med 100%, det vil sige, at den vil være fordoblet. Her kan vi altså se, nu er fordoblings- og halveringskonstanter. Her kan vi altså se, at efter et vist antal enheder hen ad x-aksen, så er den blevet fordoblet fra punkt til punkt. Det her, det kalder vi så
fordoblingskonstanten, og den kalder vi T2. Pause. Oh. Okay. Normalt, når man har sådan et koordinatsystem her, så kan man jo se, hvad det er, men hvis vi kun har talværdierne, så lyder spørgsmålet generelt, hvor mange gange skal vi gange A med sig selv for at få 2? Altså matematisk skrevet op sådan her. Pause. Og for at finde, hvad t i anden er, altså hvad fordoblingskonstanten er, så bruger vi logaritmeregleren og formlen for at finde den ser sådan her ud. Er klar? Yes. Okay, så ligesom den voksende eksponentielle funktion havde en fordoblingskonstant, så har den aftagende eksponentielle funktion også en halveringskonstant. Tal. Hvor her så t i 2, som den bliver dobbelt så stor, og t i en halv, som at den bliver halvt så stor. Ja. Og her er der også tale om en konstant, da y-værdien aftager med en fast procent per x. Så kan vi se, at jeg har prøvet at tegne det her, det lyder lidt overskueligt. Men hvis vi har punktet her, så prøv. Go. Yes. Her kan man for eksempel se, at fra den går fra 7 til 3,5, så har vi rykket os 2 ned på x-aksen. Det er altså halveringskonstanten. Go. Ligesom der er en formel for at finde fordoblingskonstanten, er der også en formel for at finde halveringskonstanten. Den ser sådan her ud. Her spørger man, hvor mange gange skal jeg gange af med sig selv for at få en halv? Hvad nu? Da fordoblings- og halveringskonstanter ofte har at gøre med udvikling over tid, kalder man dem også nogle gange for fordoblingstid og halveringstid. Der er det ligesom, ja, over en længere periode. Jeg er i gang. Ja, ja. No, okay. Okay, hvis man ikke aflæser konstanterne A og B ud fra grafen, så kan man også i stedet for at udregne konstanterne, altså fremskrivningsfaktoren og begyndelsesværdien, og det gør man ud fra disse to formler. Og det første man skal gøre, det er at udregne A, som ser ud således. Og når man så har udregnet A, altså fremskrivningsfaktoren, så kan man så dernæst udregne B, så er begyndelsesværdien. Og det er grunden til, at man skal først udregne A, det er fordi, vi skal bruge A's værdi for at udregne B. Go. Yes. Og nu har vi så to måder, hvorpå vi kan udregne A og B i den her eksponentielle funktion. Men for at vi kan gøre det, det er altså, at vi kræver, at vi har nogle forskellige punkter og kender det til et punktsæt. Så det er altså nødvendigt for, at vi kan bruge de her to formler til at udregne A og B. Så vi har selv valgt nogle punkter, som er ser ud således. Vi har vores x1 og vores y1. De har punkterne 1,34 og 17,2. Du kunne ikke have taget noget lettere. Jeg har jo selv valgt det, din mongol, jo. Jeg har jo trykket på dem i din spejre. Ej, hvor er du dum, du skal tage det forfra. Nej, kom nu bare videre. Kom nu bare videre. Det har han siddet og griner lidt, så det er bare sådan en tørre kipsevideo. Kom nu videre. Jeg vil tage på tråden, for jeg lader mig nu, så jeg kan tage den. Det er jo nemmere, når jeg kan tage den, og ikke tage på tråden. Tråden er her, mand. Kom, kør. X2 og Y2, kom nu. Jamen, det bliver jo fucking dumt. Nej, det er jo sådan, at der er klip mellem alle tingene, jo. Nej, det kan også have en pause. Jeg holder min kæft. Er du klar? Skal jeg tage det forfra? Jeg filmer nu. Kør nu. Skal jeg tage den derfra, så? Ja, derfra. Okay. Og vores anden x-værdi og vores anden y-punkt, de har så værdierne 2,19 og fuck, så skal du til computer tage på strøm. Go. Yes. Og nu hvor vi så har vores fire forskellige punkter, så kan vi så begynde at udregne. Og vi starter med at udregne vores A, som er fremskrivningsfaktoren. Og det gør vi, så vi indsætter de forskellige punkter, vi kan tage det her. Jeg filmer nu. Kom selv og film. Jeg filmer nu. Ja, så indsætter vi så vores punkter, vores værdier.
Og vi har vores x2-værdi, som er 2,19. Og vores, det minus, som er vores x1-værdi, som er 1,34. Og så har vi vores y2-værdi, som er 29,3, som vi så dividerer med vores y1-værdi, som er nu 17,2. Og det giver så et endeligt svar på, på 1,5. Og det er altså så, hvad har det nu svaret på vores A, som er, hvad har det nu, fremskrivningsfaktoren. Og nu hvor vi så har A, så kan vi så gå videre til at udregne vores B, som er begyndelsesværdien. Og vi behøver egentlig ikke at udregne begge to, for altså med y1 og x1 og y2 og x2. Vi kan bare gøre det med en af dem, men hvad er det nu? Ja, det er egentlig bare, hvis man gør det med begge to, så er det egentlig bare for at sikre sig, at det svar, man har fået, er rigtigt. Så hvad giver det? Så vi starter med at smide vores y1-værdi ind, som var 17,2. Og dividerer det, og så har vi så vores a-værdi, som var 1,5. Og der opløfter vi så i vores x1, som er 1,34. Og det giver så svaret 9,5. Og det er så som vi har svaret på vores B, altså begyndelsesværdien. Og hvis man vil så sikre sig, at det er rigtigt, så kan man så også udregne for de to resterende punkter. Yes. Var det det?